Jeg står bare med 18 køer med tykke ben, og vi tænker, klovbeskæren har været indover. Kan de være skåret for hårdt? Kan der være sket et eller andet, der er infektion i den forbindelse? Så vi går ind og sætter en behandling i gang med antibiotika og smertestillende, men det virker ikke. Og vi begynder at tænke videre og bliver rimelig frustreret, fordi noget af det går så hurtigt, så der dør også mange køer i det her forløb. Og jeg tager nogle blodprøver for at se, jamen er det så egentlig reelt en infektion, vi står med? Og det viser sig at være absolut en akut aggressiv infektion i køerne. Pludselig så står der så en ko med en voldsom lungebetændelse. Det vælter ud af den, og den kan næsten ikke flytte sig ud af stedet. Den gør, hvad den kan for at trække vejret. Og der er et par andre køer, der står med øjeninfektioner, voldsomme øjeninfektioner. Men de har så ikke tykke ben. Men det er nok til, at jeg pludselig tænker mykoplasma. Så der tog jeg en tankmælsprøve, fordi den kunne man undersøge ved PCR. På daværende tidspunkt ikke herhjemme, men jeg kunne sende den til Finland. På det tidspunkt, der tager jeg så også fat i Dansk Kvæg. Jeg tænker, at de må simpelthen ind og hjælpe os. Så de siger, at vi skal have nogle flere blodprøver. Vi skal have nogle flere prøver for at kunne komme videre. Når man som chef bliver kontaktet af en dygtig dyrlæge, der prøver på at hjælpe en landmand, men står i nogle frustrationer, og man har faktisk prøvet, hvad man kan inden for de almindelige diagnostiske muligheder her i landet, så står man i den situation, enten skal man give op og sige, jamen det var det, vi må se, hvad der sker, eller også så skal man prøve at se, om man kan grave et spadestik dybere. Derfor besluttede vi i LVK, at vi egentlig godt vil prøve på at tage nogle yderligere prøver, sendt til udlandet. Og det gjorde vi, fordi at vi var nogle stykker, der havde været i udlandet på kongres. Og der har vi hørt omkring mykoplasmaen, og det her var jo en mulighed, som måske var kommet til Danmark. Jeg er sådan set glad ved, at vi har været med til at stille en diagnose, som vi nu har lagt den første brik i det puslespil omkring mykoplasma og den afklaring, som er i gang nu. Og så kan vi jo håbe på, at vi på den måde har været med til at hjælpe nogle af de landmænd, som får problemstillingen og fremover, hvad de skal gøre. Jamen, det er i hvert fald dejligt at vide, at det jamen, ligesom at vi har gjort, hvad vi kunne, og vide, at der er en grund til, at det er godt, som det er gjort. Der er ikke uvæshed, det er normalt noget. Det er ikke så sjovt. Jeg ved ikke, hvor meget det kommer til at betyde. Vi er ikke færdige med det endnu, men selvfølgelig har det betydet noget økonomisk. Men hvis vi kommer op og kører i fuld kraft igen, så må det skal lægge gavn det, og så komme videre.